Ja, Jacob Winum. Så blev det lørdag. Det gjorde det, og vi er her igen. Vi er studiet igen, og det her det er en noget speciel udgave af et Råd Konge podcast. Det er det jo, fordi vi skal gøre noget, vi ikke har prøvet før. Ja, altså vi skal næsten ikke snakke. Nej. Og det skal vi så alligevel, men vi skal jo gå tilbage i arkiverne, og det er fordi vi to har lovet i rigtig lang tid, at vi har den her optagelse med Kenneth og Stine, hvor vi var på date, og jeg har sagt, at jeg skal nok få klippet den færdig. Jeg har ikke fået gjort. I morges gør det. Halvt år efter, men bedre set end aldrig. Ja, jeg har tænkt lidt over en god undskyldning. Hvad var det? Ja, det ved jeg ikke. Og skal jeg komme ind? Ja. Jeg tænker jo, at det er fordi, at når vi har så fint selskab, som vi nu engang har haft på det klip her, i og med at Stine også kom med, så vil vi gerne gøre det ordentligt. Og derfor har det taget lidt længere tid at bearbejde det indlæg her, eller den optagelse her. Det var sødt sagt. Men altså, guderne skal jo vide, at vi også har et klip med Jens Thorborg liggende i banken. Ja. B-post, som vi kalder det. Men det er selvfølgelig fordi, at det lavede vi efter Kenneth og Stine. Og det er jo sådan en, jeg vil kalde det en trilogi, men det er det slet ikke, fordi at jeg har fået storhedsvanvid. Jeg kunne godt tænke mig, at det ligesom var sådan en serie, vi kørte nu i en periode, hvor vi kommer rundt og kigger til de forskellige gæster. Det lyder rigtigt. Altså forskellige medlemmer af klubben. Medlemmer, ja, selvfølgelig. Forskellige medlemmer. I stedet for tit, så har vi også inviteret dem hen i studiet, og der er nogen, især Søren Jøng, der er blevet skuffet over, at han ikke er blevet inviteret. Så kunne vi tage ud med båndoptageren. Det er sgu meget sjovt. Problemet er bare, at det tager simpelthen så lang tid at sidde og klippe igennem. Ja, men så jeg tror faktisk, at jeg vil lære dig op i at sidde og klippe. Meget gerne, meget gerne. Jeg ved ikke, om det kommer til at fungere. Nå, vi skal ikke snakke så meget, Winum. Jeg synes bare, vi skal kaste os ud i det. Jeg har jo hørt det. Det er første gang, du hører det her. Jeg har ikke hørt det før. Jeg har lavet det i 2 dele, og lad os bare høre første del, og så kan vi lige snakke lidt om det i mellemklippet, mellem anden klip. Og skal vi bare lige for en god ordens skyld sige, det er optaget i sommers, og på det daværende tidspunkt, der regnede vi med, at det ville ligge en uge efter. Ja. Jeg har prøvet sådan at klippe mig ud af det værste, men hvis man sidder og tænker over, hvorfor vi siger, at solen skinner, og vi render rundt i shorts og sådan noget, ikke? Så er det længe siden. Jeg er spændt. Jeg glæder mig rigtig meget. Første del, den kommer her. Så siger han, hej JV, hvordan føles det at gøre en pige lesbisk? Jeg er tydelig herfra. Vi kører nu, så stop med det. Det er ikke, vi var i gang. Hej JV, hvordan føles det at gøre en pige lesbisk? Ja, okay. 3, 2, 1. Hold nu kæft. Hej JV, hvordan føles det at gøre en pige lesbisk? Og Jacob, det var jo en intro, som jeg har lavet, fordi at det skal vi måske bare komme ind på senere som en lille cliffhanger. Ja, det er en åbenlys cliffhanger i hvert fald. Der har i hvert fald været, jeg skal lige rykke tættere på, kan jeg høre, så bliver lyden lidt bedre. Sådan her, prøv at snakke ind i mikrofonen nu. Ja, jeg snakker ind i mikrofonen nu, og vi sidder meget tæt på. Ja, vi starter forfra. Ja. Hej JV. Hvordan føles det at gøre en pige lesbisk? Og Winum, den her intro, den tror jeg, vi kommer tilbage til senere i programmet, men den har jeg jo lavet som en lille cliffhanger, fordi der er sket noget sjovt i dit liv. Det må man sige. Det må man absolut sige. Det er jo sådan, at jeg her i løbet af forrige uge faktisk fandt ud af, at Bianca, som jeg så lidt på seminaret, er sprunget ud som lesbisk. Og du var den sidste fyr, hun var sammen med, ikke? Meget bekendt, jo. Så det er jo, så det vil sige, at du gjorde hende jo lesbisk. Der er i hvert fald noget, der er gået helt galt. Det er helt sikkert. Men kan man godt sige, at det var dig, der gjorde det? Det vil jeg jo vælge at påstå. Det ikke er. Men jeg skal ikke kunne sige det. Altså det vil jeg sige, de 2 ting hænger oftest lidt sammen, Winum. Jamen, så må jeg tage den på mine skuldre. For os alle sammen. Men altså, jeg ved, at Fosler er i samme båd. Det har jeg også hørt rygter om, efter at jeg har spredt budskabet, at jeg er faktisk ikke den eneste klubben, der har været så uheldig. Så du kan jo ringe til ham, hvis du har brug for godt råd. Det kan jeg skal have godt råd hen ad vejen. Lyden lyder lidt anderledes. Der er heller ikke nogen baggrundsmelodi, som det nogle gange plejer at være. Og det er, fordi vi er gået på sommerferie. Og så sagde vi jo, at vi gerne vil lave nogle sommerpodcast, hvor vi tog ud fra studiet. Og lige nu, der har vi sådan set bare rykket studiet 1,5 kilometer i København, fordi vi sidder over i Kødby lige nu. Men lige om lidt, så skal vi ud af studiet, så alle de der fancy lydeffekter og sjove lydklip og sådan noget, de er lige væk her i sommeren. Til gengæld, så er vi ude i sommerlandet, og så snakke med nogle af medlemmerne ude i sommerlandet. Og skal vi præsentere dagens program, Winum? Det synes jeg.
Dagens gæst i dag, som jeg så ikke er en gæst, men er et medlem af klubben, som vi tager ud og besøger, det er en af de flinkeste mennesker, jeg kender. Ja, det synes jeg også. Og det tror jeg faktisk, at der er bred enighed i klubben omkring. Og han har været med i mange år. Det tæller også ind. Ja, og han er en flot fyr. Til med. Og hele hans familie er faktisk meget, meget venlige. Utrolig søde. Holder meget af dem. Man bliver inviteret hjem til dem nogle gange til middag. Man får også nogle gange middag efter en fodboldkamp. Absolut. Og det er nogle af de mest trofaste til vores fodboldkampe, ikke? Og altid godt humør. Det er dejligt. Så har folk vist også luret, at det er Kenneth Josiak, der skal være med i dagens program. Kenneth Josiak. Og det sjove er jo, at der er jo den storm er jo stilnet lidt af. Men der har jo været mange sjove jokes, og jeg har selv været en af dem, der har gået og fortalt dem. Der har været mange sjove jokes omkring, at Kenneth Josiak, han havde jo et halvt medlem mere, så han var halvanden medlem i klubben, ikke? Ja. Og det var jo fordi, at Stine, hun var meget med indover, især dengang, at vi alle sammen boede i Roskilde. Og kom med nede på Kongen. Hyggeligt i øvrigt. Altid hyggeligt, når Stine har været på besøg. Altid hyggeligt. Ja. Og i dag, der er hun med på date. Eller faktisk så er det os, der er med på date, fordi at Kenneth og Stine, de sidder lige nu over i Fælleparken og griller. Og så har vi fået lov til at snige os med. Og fået lov til, det var... nogle gange, så kan jeg være meget insisterende. Ja, han skulle skubbes lidt, ikke? Jo, men især du må kende til det her med, at jeg kan ringe, og så kan selv de mest umulige ting lige pludselig lade sig gøre, fordi at jeg har altså en god evne til at overtale folk. Ja, det har jeg oplevet flere gange. Og det har jeg også her, og jeg spurgte Kenneth, hvad kunne de tænke sig, at vi tog med til at drikke på den her date? Fordi så synes jeg alligevel, så kompenserer vi lidt for at ødelægge en romantisk middag. Stine har jo lige været i USA og kører rundt og rejse rundt, og man kunne måske godt forestille sig, at de havde lidt lyst til bare, at det var dem. Og så siger han så, det skal være noget uden alkohol, fordi de havde begge to hammertøvermænd i dag. Okay. Så mere romantisk er det altså heller ikke. Men det accepterer vi selvfølgelig, at Kenneth ikke vil have alkohol med i aften, eller i dag. Men det gør vi ikke. Men det gør vi ikke, fordi vi må gerne drikke alkohol i dag. Ja, det synes jeg, vi skal. Det vil klæde os at have en flaske vin med på date. Og men hvad tager vi så med til Kenneth og Signe? Det synes jeg, vi skal se på nede i supermarkedet. Men jeg synes bare, at vi skal gå ned og finde en flaske vin, og nu er det sommer, så det er rosé. Det er rosé. Og så tager vi derfra. Lad os tage hele setupet her, det er bygget omkring, at man kan tage det med. Ja. Så nu går vi ned i brusen, og så ser vi, hvad der sker. Skide godt. Vino? Ja. Så står vi nede i supermarkedet, lige her ved siden af Kødbyen, og vi skal have en flaske vin. Det er det, vi skal have. Og det, som der lige pludselig slog mig, det var jo, at vi skal jo direkte derud. Ja. Så vi skal jo have fra køleskabet. Selvfølgelig skal vi. Og det er, der er et større udvalg. Der er noget Asti, der er noget Chablis. Vi skal ikke have Asti. Det er da lidt ulækkert, synes jeg. Men det var i øvrigt også rosé, vi gik efter. Men det er der sgu ikke rigtigt. Jo, der er noget hernede. Det er så ikke for, det er for fryseren. Det er jo også for Chile. Det er jo ikke for Frankrig. Det gider vi ikke have. Nå, så må vi få... Vi åbner. Nå, så må vi lige høre. Du har oplevet nogle ret vilde ting i din ferie, jo. Jeg har været indlagt blandt andet, og så har jeg på Roskilde Festival for første gang i 4 år. Det i sig selv var, ja, absolut. Det i sig selv var grænseoverskridende og tog helt nye højder. Og så har jeg været på børnekoloni som frivillig. Hvad synes du om festivalen? Jeg synes, altså, min fordom kommer lidt til sin gode ret. Der er snavser, der er larm, der er mange mennesker. Er det indbefattet af Jens Thorborg? Jens Thorborg var til stede, og lad mig sige sådan, jeg var glad for, at jeg ikke skulle dele telt med ham. Det gjorde Anders Falk jo. Jeg fik tilbud om at kunne overnatte deres telt, hvilket jeg er dybt taknemmelig over, men jeg er glad for, at Anders Falk han tog tiden. Jens var simpelthen så sød, fordi jeg jo ikke havde noget telt dernede, og foreslog, at jeg kunne sove i deres telt. Og jeg gjorde det simpelthen ikke, men jeg har heller ikke været syg efter festivalen, og det har du. Jeg har været meget syg, men det kunne være, at jeg skulle have sovet i Jens telt, for jeg tror ikke, Anders var syg. Nej, men Anders bliver aldrig syg. Han er sådan en tysker jo. Ja, det. Han tager lidt så har du været på børnelejr. Ja, det var også meget interessant. Fed oplevelse faktisk. At være ude i den danske natur her midt om sommeren. Ja, men sammen med en masse børn og så nogle pædagoger. Ja. Og så bliver du indlagt. Jeg bliver faktisk indlagt. Jeg får utrolig store mavesmerter en morgen, eller en nat faktisk, som var tilkaldet. Ynkeligt som det er foran alle børnene, må jeg tilkalde lidt lægevagten til mig selv. Og det ender faktisk med... Så børnene det?
De så lægevagten kom. De så ikke, at Lo var ynkelig. Men bare det lægevagten kom, det har været en stor oplevelse for dem, kan man sige. Men så var jeg faktisk på Holbæk sygehus, hvor jeg blev tjekket for en blindtarm. Om det var den, der skulle være noget galt med. Jeg fik taget blodprøver og urinprøver. Jo, men hvis man bliver tjekket for blindtarm, så skal man da også have en finger op i numsen. Ja, det skal man faktisk. Jo, det skal man. Og nu kommer jeg lidt til at tænke på noget, ikke? Ja. Fordi Fosler er der i praktik nede på Holbæk, det er han. Og faktisk så slog det mig lige, da den i øvrigt meget, meget kønne kvindelige læge sagde, hvad der skulle til at ske. Nu skal Alice til kasse 2. At Alice skal til kasse 2, bliver der sagt i baggrunden. At Fosler faktisk er på Holbæk sygehus i øjeblikket. Så tænker jeg, ville det være ubehageligt, hvis det var ham, der skulle eksekvere den her handling. Ja, og det var det jo heldigvis. Det var det heldigvis. Det var meget du er frisk og rask i dag. Jeg tror, det var fingeren, der gjorde det. Det var ikke blindtarmen. Nej, og jeg tror, hendes fingre havde magiske kræfter. Det har sådan nogle fingre tit jo. Ja, det ved vi alle sammen billeder erfaring. Prøv at høre. Vi skal have valgt en vin. Der er kun rosé fra Chile, og det synes jeg ikke, vi skal have. Men til gengæld så er der Chablis. Skal vi så ikke bare tage hvidvin? Og så skal vi lige finde noget til Kenneth Stine. Der må ikke være alkohol i. Så der skal vi nok ned i sodavandsafdelingen. Det er noget, ja. Men så mange penge er der ikke i klubkassen. Så det kan være, at nu tager vi lige en Chablis. Yes. Og er der kun... Nej, der er her. Der er fint. En her. Og så skal vi bare... mod sodavandsafdelingen, som er nede i den anden ende af supermarkedet. Og jeg kan... der er farver hernede. Der er farver. Gilbert skal til kasse 3 nu. Det var da egentlig et sjovt navn. Ja, kasse 3. Er det kun når vi begge to har haft en fortid i supermarkedsbranchen? Det er jo for, kun hvis man er virkelig presset, man åbner kasse 3, ikke? Og så er der knald på. Og det er jo alligevel... det er jo ikke for... men det er jo søndag aften, det her. Det er søndag aften, ikke? Ja. Der er nu simpelthen... Nu har vi ramt sodavandsafdelingen, og der er lidt af hvert. Der er også noget sjov herovre. Der er noget... det er sjovt. Der er de der colaer der er med navne på, ikke? Skal vi så ikke tage sådan en til dem? Kunne man finde en, der hedder Kenneth Stine? Der er så bare dig og mig på. Prøv at se, der står bare dig og mig, cola. Ja. Skal vi ikke købe dem til dem? Jamen det er vel det. Det er det. Vi har det hele. Vi kører ud til Fældeparken og mødes Kenneth Stine. Det er det, vi gør. Det gør vi. Super. Ja, Vino, det var første del af vores Kenneth og Stine dagbog. Jeg synes, jeg er meget ærlig her. Jeg synes, jeg offrer mig meget. Jeg kan faktisk ikke huske, at vi har snakket om det her, men jeg synes virkelig, jeg har smidt nogle kort på bordet. Jeg synes også, du... Det med fingeren op i numsen. Den havde jeg ikke lige jeg havde faktisk lykkelig glemt, du havde fortalt mig det. Nu får jeg nogle sjove billeder igen. Vi står meget tæt inde i studiet her. Ja, jeg får det smerter følelser igen. Jeg bemærker, at jeg siger, at Kenneth er en flot fyr. Det er han da også. Det kan det måske være til diskussion. Og når han er i form, så synes jeg, han er flot. Og så har jeg altid beundret hans hår. Jeg har altid synes Kenneth har en flot hårpragt. Nå, ja, der kan man bare se. Jeg synes, at en velfriseret og naturligt flot frisyr. Ja, jeg synes i hvert fald bare, at han er et rart menneske. Det er han også. En sidste ting, inden vi lige skal høre del 2 her, ikke? Vi har jo ikke hørt dem endnu. Nej. Det har kun været os to. Kun os to. Men det er fordi, der var en enorm lang indledning. Altså, jeg tror næsten, vi havde optaget 3 kvarters indledning, som jeg nu har forkortet ned på et kvarter. Men jeg garanterer, at her i anden del, der sker der ting og sager. Yes. Og så synes jeg, at vi nu måske vi lige skulle snakke om under klippet, hvem vi måske skulle ringe op efter klippet, og så arrangere næste gang. Ja. Og det vil så sige, næste gang, der er det Jens Thorvald, fordi den har vi optaget i sommer også, men så næste gang. Person. Yep. Det finder vi ud. Her kommer næste del i Kenneth og Stine dagbogen. Vi nu, så er vi kommet til Fældeparken. Ja. Søen ved Springvandet har jeg fået en sms fra Kenneth om, at det her. Ja, men jeg kan ikke se ham. Vi kan ikke se ham. Så min umiddelbare tanke er, har han taget røven på os? Det håber jeg. Lidt os på afvej? Ja, den synes jeg er fræk. Ja. Men altså, vi har lige snakket om, at han er nok klubbens flinkeste mand. Det kunne han ikke finde på. Det tror jeg altså ikke. Jeg tror mere, vi er ude i, vi nok må... Skal vi lige gå rundt om søen? Vi går rundt om søen en gang og lede. Jeg er lidt spændt på, hvor vi ender henne nu. For nu bevæger vi os faktisk væk fra søen, hvor Kenneth sagde, at vi skulle møde ham. Jamen, jeg tror simpelthen, det er en nødvendighed, fordi man bliver nødt til at dreje langs stierne her i Fældeparken. Ja. Og du er vant til at rende rundt i grønne områder. Du har lige været i Monets have. Skal vi snakke om tidligere? Det er du meget glad for at pointere. Ja, fordi at for et par år siden, så er det fest og farver, og det var dans på bordet og det ene og det andet. Og nu render du rundt i store maleres haver og tager på kunstgallerier og museer, og jeg skal komme efter dig. Er det ny, Andersen? Det er jo ikke os alle sammen, der kan sidde op på sommerlejr med unge piger og have en 17-årig siddende på skødet og kravle tættere og tættere på. Nu vil jeg altså lige skynde mig at pointere, at den 17-årige pige arbejdede på lejren. Hun var ikke en del
af de børn, der var der. Hun var en medarbejder. Men hun var jo stadig 17. Ja, jeg frabedte mig også, når hun kom for tæt på. Det tror jeg simpelthen ikke på. Det er rigtigt. Men man bliver nødt til at være professionel i sådan en situation, ikke? Og man kender... Men ja, man må tænke klart. Nu spørger jeg bare. Kunne du? Ikke under de omstændigheder. Altså, jeg kunne jo aldrig en Det er 17 simpelthen ikke rigtigt. Altså, der er ikke nogen... Og slet ikke i Røde Kongeklubben, der... Ej, det skal jeg sgu passe på, hvad jeg siger. Det kommer til at lyde forkert, så... Jeg har jo en kæreste, der er ældre end mig selv. Ja, nogle måneder, ikke? Ej, et års tid, Anders tror jeg. Falk har scoret det ret ungt. Har han scoret ungt? Ja. Jeg tror, at den meget berømte Thea ikke har passeret sin 24. ved fødselsdagen. Så er det eddermame sjov, han har haft så travlt med John. Ja, men det er jo ren jalousi og stædighed fra Anders Falks side, ikke? Nu går vi jo fortsat rundt her i Fælleparken, og vi er nået godt og vel halvvejs rundt om søen med springvandet, som jeg havde en klar idé om, var der Kenneth og Stine sidder. Og der tænker jeg, tror du, de sidder i skyggen eller i solen? Jeg mener at kunne huske, at Kenneth han, har det lige så dårligt med solen, som jeg selv har. Jeg kan i hvert fald afsløre, at vi flere gange har delt solcreme til diverse lejligheder. Så umiddelbart vil jeg tænke, at de sidder i skyggen. Men Stine vil gerne sidde i solen. Vil hun gerne det? Det tror jeg. Er Stine ikke også til skyggen? Det ved jeg ikke. Hvis jeg tænker, så må de finde en kompromis. Lad os prøve at væde en iskage på det, så siger jeg sgu solen. Så du har fået lov at vælge først. Så jeg tager solen, du så... Skyggen. Ja, det bliver jeg så nødt til. Der er ikke andre muligheder. Kan vi tage en iskage på den? Jamen ikke i aften. Jeg er dårlig med. Nå, for søren. Er det ikke lige frem. Jo. Er den ikke god nok? Jo. Vi har gået op på taget af... og Kenneth sidder og gufler mad som altid. Altså nu tænker jeg så, sidder de i skyggen, og det er vi lige skal ud af de der... Nej, det kunne jeg fandme ikke kalde det skyggen. Jo, fordi vi har skygget af cyklerne dog. Nej, vi kan spørge, når de kommer, om de bevidst har sat sig i solen eller skyggen. Det er ren solen. Hej Kenneth, hej Stine. Hej Kenneth og Stine. Tak fordi vi måtte komme. Og forstyrre. Skulle I ikke selv have haft en vin? Vi har taget vin med til os selv, og så har vi taget cola med til jer. Og der har vi taget en far og en mor cola med. Nej, du skal ikke smide med den, eller Vino. Og Falken, han drikker jo Cola Light, eller Zero. Så vi tænkte, at det var også det, du ville have, Stine. Mm. Er det rigtigt? Ja. Og vi har taget en mindre til live, det tænkte vi, du ville have. Tak. Går det godt? Det går dejligt. Lidt trætte. Vi har tømmermænd i dag. Hvordan kan det være? Hvad har I lavet? Vi har været til bas under buen i går. Du skal passe på det brød derovre der, Kenneth. Ja, skal jeg. Det er ikke... Er der småbørn på vej? Ikke her i flokken. Det var fordi, vi købte en far og en mor cola, fordi vi kan ville godt spørge, se, om der hvor var I vil småbørn på vej. Jeg kan godt se, hvor I vil hen. Ja. Det er sjovt, det spørgsmål altid kommer til mig. Hvor længe er det, I har været sammen? Vi tænkte 5 år. Er det ikke korrekt? Ja, så er det jo 5-årsreglen. Så er det 5-årsreglen. Der der en regel? Ja, der skal babyer på bordet. Så skal der babyer på bordet. Skal vi grille dem? Kenneth, det vil ikke være lidt upassende. Der er heller ikke så meget gang i indgangsgrill. Det bliver en kedelig fornøjelse, så. Det er fordi, jeg har et sandkast nede i min sko fra Tisvilde. Har jeg været til Jeg var op til det der musik i lejet. fest i lejet? Ja. Vil du sidde noget, Vino? Ja tak, det vil jeg gerne, men jeg er bange for, at jeg sætter mig op i nogle... Du sætter dig i maden, det er rigtigt. Jamen, vi tager Så Vino kører stadig. Vino har jo så startet med at vælte en sodavand. Og nu sætter du også din store sko midt på tæppet. Altså. Jeg kan godt mærke, at... Vi er lidt beæret over, at vi overhovedet måtte komme. Ja. Og vi har også taget vinglas med til jer, hvis I fortryder. Jeg fortrød. Fordi jeg skulle komme til at købe en rigtig dejlig Bourgogne. Ja, det så jeg. Klubkassen betaler, selvfølgelig. Jo. Det går med og igen styrt. Helt galt ved dem. Er der noget, der hedder 28-årsreglen, hvornår man skal lære? Jeg er ikke 28, jeg er kun 27. Men så 28-årsreglen, der må man kunne opføre sig om det i hvert fald. Kan du ikke lige vende det deroppe? Jo. Så skal jeg få en af mine svende til det her. Vino, vend lige brødet herovre. Det kan du godt nå. Pølserne springer. Stine, vil du have et glas vin? Ja, et lille glas. Et bord til vin her. Er Vil du have en gaffel? Er det et lille glas? Ja, Okay. det er rimelig stort. Nå, det er stort. Det er fordi, jeg har jo lige været i Frankrig. Og der får man, jeg synes faktisk, det er mærkeligt, fordi Frankrig og alle lande er jo vinland, ikke? Jo.
Men der får man helt op til kanten, når man bestiller, ikke? Jo, man Det er ikke så gourmet. Nej, det er faktisk ikke så man gourmet. kan se, æstetikken rører lidt, men så får man value for money. Ja, det kan vi også godt lide. Ja. Sådan der. Kenneth, har du en god sommer? Jeg har en dejlig sommer. Og det er ikke min telefon. Nej, nu igen tager jeg mig nogle friheder, der... Du må gerne ringe til mor. Jeg kunne ikke forstå, at baggrundsskærmen var ændret sig. Det går op for mig, det er Kenneths telefon, jeg har fat i. Nej, vi er super glade, fordi vi har fået lov til at komme på besøg her. Har du sagt et par gange? Men jeg er stadig helt oppe at køre over det. Men Kenneth, det er faktisk fordi, vi har tænkt, at du skulle være ugens person i den her Røde Konge podcast. Du bliver ved med at sige ugens person. Vi sender ikke engang om ugen. Det føles efterhånden sådan en gang om ugen. Er det rigtigt, at I har brugt hele jeres rejsebudget på at sende Stine til USA? Ja. Nej. Der er lidt uenighed at spore her. Nej, det er det ikke. Vi skal til et sted hen, vi ikke ved endnu. Nå, at laver I den sjove, hvor man pakker en kuffert, stiller sig ud i lufthavnen og tager et flyver? Vi har i hvert fald i dag søgt på afbudsrejser, så det er lidt derhen af. Ja. Det er sådan lidt mere den sikre afbudsrejse. Må jeg anbefale Alanya? Ja, jeg tænkte på dig, vi må jeg anbefale Paris? Mm-hmm. Kenneth, vi bliver nødt til at vi har gået og drøftet lidt det årlige event, du står for i klubben. Ja, som jo er kulturelle event. Jeg har også drøftet din generelle situation. Din generelle situation har selvfølgelig også været til... Hvad er min situation? Jamen, altså, vi ser jo meget positivt på dig som person. Ikke position, men person. Som person. Ja, du er meget vældigt, og vi er... Du bliver jo kaldt den sødeste person, der er. Den flinkeste. Det tror jeg ikke. Det har vi i hvert fald kaldt dig. Nå, vi har ikke kaldt jo. Og det er fordi, vi mener det. Og det skal du tage som det er jeg glad for, opfat positivt. I er også søde, det er absolut sådan. Det er jo ikke fordi, jeg vil fremstå mere sødt, at jeg siger, I er søde. Men der er jo et men, fordi vi tænker lidt, du slipper skud. Du har ikke været væk, du har været med en del år efterhånden. Og du har dit årlige event, og det er rigtig godt, det er vi glade for. Men vi synes, du slipper lidt om det. Slipper nemt ud af det? Ja, det gør du. Det kan jeg godt forstå. Det er ikke særlig svært. Synes jeg også. Det er faktisk for nemt. Det er faktisk for kedeligt at arrangere. Jamen, du finder et sted jeg har mange... en dag, og du har endda Esben Kirk som din lille slave. Mm. Ja. Vi har faktisk haft mange gode idéer, hvad vi egentlig skulle. Ja. Men som så mange andre med events, så løber tiden fra en. Og så lige når man står hvert år og siger, hvad skal vi gøre, så dukker det jo op igen. Politikens Hus. Som jo er sikkert hit, men kan vi udvide den lidt i år eventuelt? Politikens Palads. Ja. Findes det? I dit hoved. Tak skal du have. Men lidt andre steder også måske? Jeg havde noget stort under opsejling. Jeg har glemt det nu. Jeg røber intet. Nu er den i hvert fald pitchet fra vores side, og vi glæder os meget til, at der... Hvad har du egentlig lavet i vindsvinen? Jeg står for så meget. Du står for så meget? Jeg står for julefrokosten for eksempel. Hvor jeg jo årligt må tage 4 dage fri. Både før og efter. Bare for det er psykisk, det meste af det. Det er mest psykisk, ja. Pølserne er færdige. Men det er også, nu retter jeg så lidt opmærksomheden på den anden side af tæppet. Skal vi lige forklare, vi sidder midt i Fældeparken. Ja. Solen, den står stadig højt på himlen. Semi-højt. Og der er helt blå himmel. Vi har Fældeparken på min højre side, og så har vi den der sø med springvandet til venstre. Ja. Og så sidder vi to, ligesom som hvis du forestiller dig et picnic-tæppe, var spredt ud, rigtig hyggeligt, og så sidder Kenneth på den ene side og Stine på den anden, og så har vi så nogle tallerkener og noget salat i midten. Så har vi to valgt at placere os lige midt i det. Ja. Så vi sidder på midten af tæppet. Og så, når det så er sagt, så snakkede vi også lidt om dig, Stine, på vej herud, fordi du er lidt klubbens halve medlem. Okay. Og det ved jeg godt, og det har jeg også selv været... Jeg har lige et billede af vores hyggelige date. Meget gerne, så kan du lægge det op på Facebook eller et eller andet sted. Jeg kan ikke se, jer med. Nå. Og det har jeg også selv været en del af ved at invitere dig blandt andet til eventsene via Facebook. Men hvorfor ser vi dig ikke så meget mere? Ja, men jeg synes, det er længe siden, jeg er blevet inviteret. Nå, nej, du er altid velkommen, det ved du. Det er dejligt. Men jeg tror, at jeg holder mig lidt ude. Det er Kenneths del. Du er savnet? Ja. Hvad med især kanoturen, tænker jeg, det vil være måske oplagt comeback. Lige præcis, kanoturen er måske lidt for hardcore comeback. Jeg tror ikke, at jeg vil ture komme med. Jeg tror, jeg vil komme med chok. Desværre. For din eller vores side? Mest mig, tror jeg. Det må jeg simpelthen skal arbejde. Ja. Der er nogle snakker i baggrunden. Det er der selvfølgelig. Du sidder jo midt i en park. Ja, jeg synes, vi kommer meget tæt på lige pludselig. Der står nogen bag os og spiller fodbold. Ja, jeg har faktisk en gang, hvis jeg må komme lige en anekdote, i min unges vilde seminariedag, der spillede vi fodbold herhenne.
hvor jeg så skulle sparke til en bold. Og Fint nok. Vil du have farkolaen, Kenneth? Ja. Der er dårlig stemning på picniclanen her. Der faktisk rammer en dame, der ligger... Nu tager Kenneth, du tager opmærksomheden fra min historie her. Jeg rammer en dame, der ligger og soler sig med bolden. Med vilje? Nej, det er faktisk en vilje. Det er min mange teknik, der spiller ind der. Kan vi også være ramme også? Blev hun sur? Hun var rasende. Hun var rasende. Det er fandme også ubehageligt at blive ramt med en bold, når man ikke forventer det. Vi havde lige øst op, så ham med den dårlige teknik, ham derhen kan jeg godt se med den blå trøje der. Han var sgu lige ved at slå os ned med bolden, du. Slå jeg ned lige frem? Nej, det gjorde han bagefter. Det var voldsomt. Hvordan har livet som ungkarl været her i sommeren? Det var dejligt. Har der rodet lidt derhjemme? Nej, der har aldrig været mere rent. Det er jo præcis sådan, det også er hjemme hos mig. Jesper Stuer, som nogle af jer måske kender, som jeg bor sammen med, han er jo i Kroatien, tror jeg nok, i en måned, ikke? Der har simpelthen aldrig været pænere. Det ligner simpelthen som om, at Anders Falk kan have flyttet ind. Det kunne man godt ønske sig nogle gange, at Anders Falk kan lige komme forbi en tur og tog sig til hovedet, og så gik i gang. Ja, for jeg troede, at du skulle til at sige, at man godt ønske sig, at Anders Falk flyttede ind. Men der tror jeg alligevel efter 3 timer, man ville tænke, ja. Nej. Når man nu ikke havde båret tallerkenen ud. Skal det der enormt store spisebord virkelig stå der? Vi har jo et i forvejen. Og han har andre møblementer. Han forbereder jo bare sin fremtidige karriere, hvor han skal bo i et palads. Så har han spisebordet. Men er det ikke lidt som, som sådan nogen, der bor ude i Albertslund, og som fik et job i Føtex eller Bilka, og tjente måske nogle lidt hurtige penge i en lidt ung alder, og så tænkte ja, måske kunne man også være ansat ude i Københavns Metro, og så tænker man, jeg gør sgu lige klar til at blive en 30, 40, 50 år, og skal flytte ind i et stort palæ, så jeg kører et kæmpe spisebord. Jo. Jamen, det er smart. Det er sgu da lidt mærkeligt. Historien er jo, fordi jeg var sammen med ham den dag, han købte, at vi havde en sommer for et par år siden, hvor vi trænede rigtig meget. Næsten hver dag, faktisk. Nej, det kan man ikke se på mig i hvert fald. Men man kan godt se det på Anders Falk. Han er virkelig en flot fyr, synes jeg. Vi nu. Jamen, det er Anders. Det kan vi ikke komme udenom. Og jeg synes især det, jeg har lagt mærke til, Anders Falk i den seneste tid, han er begyndt at være ufattelig velklædt. Det er lært Anders Falk at kende. Det går i gang med alle dine anekdoter om Anders Falk nu. Men jeg vil jo bare fortælle, at vi så sad nede i træningscenteret, og så siger han så, jeg cyklede sgu lige forbi den der, og nu må I lige hjælpe mig på navnet, den der møbelbutik, der ligger oppe ved Søerne. Møller, tror jeg, den hedder. Eller den ligger lige ved siden af den der Snehvide. Kølemøller? Nej, ikke Kølemøller. Noget den der ved Snehvide, siger han, der var sgu udsalg. Og der var et kæmpe spisebord på udsalg. Jeg har købt det, siger han så. Men jeg ved ikke, hvordan jeg skal få det hjem. Altså, så sent som i går, jeg ved ikke, hvordan jeg kommer ind på det, men der snakkede vi jo om, at klubbens nærige mand, det må jo være Falkefar. Og måske også en af de mest velhavende. I betragtning af, at han har, nu ved jeg godt, at jeg træder en over tæerne med en mikrofon i hånden. Jeg er jo binum. Men altså, det vil vi jo gerne se lidt mere. Jeg er fuldstændig enig, og det er sjovt, fordi vi snakkede nemlig om det tidligere i dag, fordi vi tager til Aarhus i næste uge, eller er det næste uge? Det er i hvert fald snart, og laver podcast med Jens Thorborg. Nå. Og så snakker vi om Anders Falk havde råd til at tage med, fordi han har virkelig trådt på bremsen, efter han er begyndt at studere, og hvor vi så rigtig siger, hvor fanden er den formue? Ja. Han sparede sammen. Han boede billigt og 4 år med 30.000 om måneden. Hvor er de penge blevet af? Og han brugte ikke nogen penge. Han brugte aldrig penge. Selv når vi var i byen, så skete der jo altid det sjove. Hvis vi var ude at spise, eller i byen og få nogle øl eller andet, så kiggede han jo enten på Vinum eller så siger han så, du tager den lige. Ja. Og klassikeren i supermarkedet, det er, når man kommer op til kassen lige og sige, ej, den tager du lige i dag også. Ja. Men altså, nu er han blevet studerende, og det har selvfølgelig sine begrænsninger, hvad man kan deltage i. Men lad os ikke håbe, det bliver en vane for ham. Han er i øvrigt også, ligesom Kenneth, en meget velset mand i klubben, ikke? Han er jo fandme sød også. Ja, det er rigtigt. Nu snakker vi meget, hvem der er meget velset. Er der nogen, der ikke er velset i klubben? Er der nogen, der er meget negativ fure omkring? Der er nok nogen, hvor man kunne sige, at vandene, de splittes lidt, Jakob. Ja, det er rigtigt. Ja, nu vil jeg ikke skyde nogen navn ind i... Det vil jeg da godt. Nej, blandt andet. Du er da sådan en, der splitter vandene. Splitter vandene? Nej. Ej, du er også meget velset. Men jeg tror, at der er lidt dårlig stemning. Ja, nu bliver vi sgu det anden gang under de her optagelser. Den her helikopter, den ødelægger vores optagelser.
Du kommer ikke, skulle lade dem dø. du kommer ikke til så mange events, det ved jeg, et af kritikpunkterne. Du kommer til langt flere, end du gør. Jo, det gør jeg. Jeg arrangerer faktisk også nogle events. Popcrawl blandt andet. Og jeg har også sagt til Svendsen, at jeg gerne vil hjælpe ham med hans skattejagt her i efteråret, hvis det er. Det glæder mig til. Han har brug for den hjælp. Det er jo gratis event med Onker. Det er rigtig sjovt, selvom Onker jo virkelig er begyndt at komme ved muffen. Ja. Han er jo en rundhåndig med herre efterhånden. Han er kommet så meget ved muffen, så han overvejer om... altså man gider at gå tage på arbejde nogle dage, har jeg hørt. Ja, altså det kan komme til en på lejlighed. Altså man kan sige, at en mand, hvor det virkelig har været en... Lykke at finde en pose med tomme flasker. Og nu gider han ikke at... Men nu har han fundet Teresa, og det var nok den største lykke, der overhovedet kunne ske, ikke? Jamen, ja. Jo. Der var jeg sgu hul i min sok. Folk, der er begyndt at klæde så pænt. Onker. Ja. Og apropos en mand, der er meget velset af alle os, ikke? Vi holder meget af ham. Jeg synes virkelig, han er en rigtig fin fyr. Ja, det er han absolut. Rigtig. Og så glæder jeg mig til at smage hans risvin og hans hjemmebrand. Det var en risvin. Han har lavet det. Eller har jeg hørt? Hvad? Jeg hører også, at han kan Har du set det, Stine? Hvad er det for noget? Han brygger hjemmebryggeri. Op i Øenslærgade? Mhm. Nå, breaking news. Der har I ikke været forbi nu med... Det kan det være, at det er en af vores eneste udsendelser ude i naturen. Det foregår op. Hey, den skal vi have med på sommerrunden. Ja. Så når vi nok heller ikke flere. Nej. Men så tager vi Onker i yes. Øenslærgade. Det kan være, det er kommet i kælderen. Therese, hun vil ikke have det op i lejligheden. Nej, det vil hun vel ikke. Og så er det rødkælderen. Store kar. De plejer at stå bag døren, så siger den blop, blop, når den står og distillerer. Vi plejer at have et loft, der hedder 40 minutter. Ja, jeg tror, vi er ramt. Og vi er ved at ramme det. Ja. Så vi skal stå småt til at runde af, men vi kan jo lige her til slut sige, at vores næste udsendelse, du var lidt inde på det tidligere, det er, at vi tager til Aarhus om 14 dage og filmer op ved åen, hvor vi skal snakke med Jens Thorborg. Og jeg glæder mig sindssygt meget. Man kan ikke filme i radioen. Optag i radioen. Ja. Så her har vi alt på plads. Vi skal jo et sejlår, og det glæder mig endnu mere til. Skal du have din matroshat på? Jeg skal med matroshat på. Eventuelt sweateren med anker på også. Så kan jeg tage sådan et thailandsk bøje-kostyme på, hvis du vil have det. Jamen så er vi jo nærmest Titanic anno 2013. Det sætter man ikke komme på det. Skål. Skal vi afslutte med at lige skåle en gang? Skål. Og sige... Det er et sommerminde, der var værd at huske på. Tak for skænken. Det var så lidt. Tak fordi vi måtte kigge forbi. Tak. Vi har rester? Nej tak. Det ser også rigtig godt ud. Vi har spist. Jeg har heller ikke spist noget endnu. Har du fået noget, Stine? Jeg må gerne have rester. Ja, vi nu. Ja, det var faktisk meget hyggeligt at høre igen det der. Så sluttede en hyggelig sommerdate. Ja. I Fældeparken. Tror du, der er andre end os to, der har fået lov til at komme på date med Stine og Kenneth? Ikke så vidt jeg ved. Nej, der er sikkert mange, der godt kunne tænke sig det. Det var i hvert fald rigtig hyggeligt. Jeg husker tydeligt den der sommerdag. Ja, den gode stemning, der var. Fantastisk god stemning. Jeg tror faktisk, vi blev hængende, indtil solen gik ned. Os to. Ja, det tror jeg også. I Fældeparken. Det husker jeg da også. Ja. Du skylder mig jo et is. Det gør jeg, kan jeg så høre her. Den må jeg jo tage på mig. Det havde jeg glemt. Jeg må jo op med... Jeg vil lige vente til, det bliver lidt varmere udenfor, måske. Du siger bare til. Den næste gæst, eller den næste sommerpodcast, som er blevet til vinterpodcast nu, det er jo Jens Thorborg, som holder fest i aften. Oppe i Aarhus i sin lejlighed, sammen med de 4 piger, han bor sammen med. Det kunne fandme være sjovt at være over. Vi har jo faktisk lige haft det på bordet her, om vi skulle tage et smuttur derop. Nu er klokken blevet mange, ikke? Nu er klokken blevet mange. Der er langt til Aarhus. Men ideen var sjov. Det kunne være skide hyggeligt. Jeg vil faktisk gerne være det. Jeg håber, Jens får en god fest. Og så kan vi sige, at han er den næste, som vi spiller med. Og må ikke, at vi får den på banen en gang her i marts måned. Det tror jeg. Men, Vinum, vi skal finde ud af, hvem den næste gæst skal være. Og jeg får faktisk annonceret her, at det skulle være Onker. Ja. Og jeg har faktisk også haft snakket med Onker om det tilbage i sommers, hvor han var lidt... Han var ikke helt tosset med Nej, han var blevet lidt fin på den, og det vidste han ikke rigtigt, om han ville. Det er jo livsstil. Men altså, det tror jeg faktisk, det er ligesom, det er sgu min... Den vil jeg gerne, det er mit kort. Jeg vil gerne op og se det der Onkers vinprojekt. Vinprojektet, ja. Hvad med dig? Jeg kunne rigtig godt tænke mig at hive en gammel kanin frem. Ja. Og det er vores egen tidligere presseansvarlig. Ja. Her, Søren Jynk. Søren Jynk. Og jeg har jo altid holdt meget af Søren Jynk. Holdt hånden over ham tit, synes jeg også, når kritikken har havlet ned over den unge mand. Ja. Og så jeg tænkte, at besøge ham, det vil... dels synes jeg, det kunne være interessant. Dels så tror jeg faktisk godt, at Jynk han vil tage imod os med åbne arme, og synes, det var fedt, vi kommer op og besøge. Det tror jeg helt sikkert også. Altså Jynk, han er jo en flittig lytter af det her program, og vi har også brugt ham en del gange.
Det, der er lidt sjovt, det er jo hans sidste år, han bor på Egmont. Han skal være ude til sommer, fordi han er færdig med at studere. Ja. Så hvis vi skal have det sidste presset ud af Egmont, så er det nu. Yes. Hvis vi skal gå på sådan en skifteordning, så var det mig, der valgte Kenneth og Stine. Ja. Du har valgt Jens Thorborg, så burde det faktisk være min tur. Men jeg vil gerne give mig, fordi så tror jeg vil lige lægge lidt flere kort ind hos Anker. Så lad os gøre sådan her. Vi ringer op nu til Søren Jynk. Hvis han tager den, og vi får en aftale i stand, så er det, det skal være. Så prøver vi bagefter lige at ringe til Anker. Okay, yes. Lad os lige prøve at se her. Hun ringer. Vi prøver lige at ringe op til Søren Jynk. Den biber. Hallo? Ja, er det Søren? Ja, det er Søren. Ja, goddag. Andreas her. Og Jakob Windum også. Hvordan går det, knægt? Ja, det går sgu fint. Hygger du derude på Egmont? Jeg sidder til Chelsea, ja. Det lyder som om, du sov. Ja, det er lige for der er pause, så tænker jeg lige vil tage en lur. Er du alene? Ja, det er. Har du bukser på? Ja, de er kommet på. Nu giver det jo ikke meget mening, eftersom programmet jo først bliver sendt efter kampen er slut. Men lad os da bare lige høre, hvad den står. Ja, den står 2-0 til Chelsea, ja. Nå, det er flot. Ja, det er rigtig lækkert. Så du er helt oppe at køre, kan jeg høre. Men, er det okay? Nå, jeg er i radioen nu. Ja. Nå, så skal jeg jo have den sjove stemme på, jo. Det vil havde du ikke det, eller hvad? Nej, jeg troede bare, det var lige ville ringe og chille lidt og høre sådan. Nå, ja, okay. Hvornår har vi sidst gjort det? Jeg skal sige ud. Hvordan fanden har vi gjort det? Det gør det er sgu en meget god point, faktisk. Det gør jeg sgu aldrig. Søren? Ja? Vinum, han vil gerne spørge dig om noget. Ja. Det er jo sådan, Søren Jynk, at sidste sommer, der gik vi ud af studiet og besøgte nogle af klubbens medlemmer. Vi var i Fælledparken, hvor vi besøgte Kenneth og Stine. Vi var på date med dem. Og så var vi en tur i Aarhus, hvor vi besøgte Jens Thorborg. Ja. Og nu har vi jo så... nu vil vi gerne videre med det her projekt. Og der tænker vi, at du er en af de navne, som vi rigtig godt kunne tænke os at besøge. Især mig. Ja. Kunne du tænke dig at få besøg af et par flotte unge fyre her? Det kunne sagtens. Skal I have mad og sådan noget, eller hvordan er det? Jamen, det er jo sådan, at det er jo dig, der er verden. Så vi kommer... Vi tager drikkevarer med. Vi tager drikkevarer med på klubbens regning. Nej, der er ikke flere penge i den. Nej, den er tom. Men jeg vil gerne sponsorere. Vi tager drikkevarer med, og så arrangerer du lige måske lidt med en lille rundtur, og så måske noget mad. Jeg ved sgu ikke, jeg blev skidesyg sidst jeg spiste ude på Egmont, så måske bare en rundtur. Ja. En halv time. Var det den hakkebøf der? Var det hakkebøffen? Ja, det var hakkebøffen. Ja, men de kan godt men det var også fordi, der var en, der faldt på gulvet. Så der var jo lidt sådan en russisk roulette med 17 hakkebøffer. Jeg tror faktisk, jeg fik den, der var inde på gulvet. Ja, jeg havde markeret den lidt, så den dag hos dig, ja. Ja, det var pænt af dig, Søren. Ja, strejfet på den en gang. Men det er jo noget med det sidste chance efterhånden, så man skal have presset det sidste ud af Egmont, ikke? Jamen, det gør jeg sgu snart, jo. Jeg er i gang med speciale og bliver færdig her en gang til september, oktober eller sådan noget. Og hvad bolig? Hvorhenne tænker vi? Jamen, der sker jo det. Det kan vi jo godt snakke om, at jeg har jo trukket et dårligt nummer til værnepligt, så jeg skal i militæret jo. Godt, Søren. Det tror jeg er rigtig godt for dig. Jamen, jeg skal til Slagelse, regner jeg med. Hvor gammel er du også, Søren? Jamen, jeg er jo så 26 på det tidspunkt. Men så er du sgu da fritaget. Nej, det er jeg sgu ikke. Der er der 7-årsreglen. Den har jeg sgu ikke hørt om. Det er altså min far, han var selv inden, da han var 28. Jamen, det er blevet lavet om. Jeg var jo landstalsmand over i Varde, så jeg sad jo ved de sjove møder. Og der er jo 7-årsreglen. Du kommer ind sammen med nogen, der lige er gået i gymnasiet, Søren Jynk. Jamen, vi må lige belære Søren Jynk her. Altså noget med, hvis du har været i uddannelse over 7 år efter du blev 18, så kan du bare sige, at du ikke gider. Hvad for noget? Men til gengæld, så tror jeg faktisk, det er rigtig godt for Søren Jynk at komme i militæret. Tror du det? Nej, ved du, Søren, den der 7-årsregel, den findes sgu ikke alligevel. Har jeg lige undersøgt her på nettet. Sagde du bare det? Så du skal ind. Nej, hvad er det for noget? Så sidder du og giver mig falske forhåbninger. Men så du se det på den lyse side, Søren Jynk. Du er faktisk sikret bolig, når du ryger ud af Egmont. Du ryger direkte ned på en understue i Slagelse. Jamen, sådan ender det jo sammen med Dennis og Tony på 19, ja. Det skal du være rigtig glad for. Og hvad skal du ind efter sommerferien? Og så skal du ind i det, der hedder februar måned, ikke? Jo, det bliver det. Og ved du hvad, Søren, det er det rigtig gode tidspunkt at komme ind på. For det er alle håndværkerne, der er blevet færdige der. Så du skal ind med alle håndværkerne. Fra Jylland. Kenny og Tony fra Jylland. Kæft, det bliver godt. Jynk, nu siger du selv Slagelse, og mig bekendt, så er det jo der, hvor hesteeskadronen ligger. Skal du ned og hest? Jamen, jeg ved sgu ikke, om det bliver hest. Altså, det bliver garderhusarne. Men så hedder det, så skal man, jeg tror også, man skal få frem, hvis du skal have sådan en krikke der. Ja, okay. Men Søren, skal vi ikke bare aftale, at vi tager den lige bagom datoer og så videre, og så kan vi snakke meget mere om heste og soldaterlivet og livet på Egmont, når vi kommer på besøg med en båndoptager. Hvornår havde I tænkt jer at komme? Det finder du ud af, og sender os du sender en invitation til Vinum. Jeg sender en invitation til Vinum. Og så kommer vi. Så kommer vi. Så kommer vi. Smid lige et par datoer, vi kan vælge med. Og så hvad du gerne vil have at drikke, det skal du også huske.
Altså, vil I være stive også? Det er dig, der er vært. Du skal sørge for, at vi bliver underholdt. Du skal bare sige, hvad vi skal have med at drikke. Og vi gider ikke slæve en hel kasse øl med. Altså. Nej, det er jo kollega. Vi taler gin så. Okay, så vi skal have en flaske gin tonic med? Eller en flaske gin og en flaske tonic? Det synes jeg er rigtig godt. Fint. Så er det en aftale. Ja. Vi ses, Søren. Ja, vi ses. Ha' det godt. Hej. Lige måde. Hej. Det bliver hyggeligt. Det bliver skide hyggeligt. Jeg glæder mig allerede. Det kunne godt gå hen og blive sjovt. Jeg tror, man får sådan en følelse af, at man er tilbage i studiedagene. Men du har da aldrig boet på kollegie. Nej, men jeg har da studeret i mange år. Jamen, hvad har det med kollegie at gøre? Jeg har været på kollegier. Det er da kun at bolle. Ja. Men det savner jeg også lidt. Altså i hvert fald at komme på kollegier. Hov, i øvrigt, det er noget, jeg skulle lige inden vi lukker her, ikke? Ja. Er det noget med det 2 piger? Jeg har gjort du har gjort lesbisk. Ja, det er det faktisk. Okay, så lukker vi af her. Så, tip. Vi ses. Hej. Vi nu. Hej.